Jeg hedder Mikkel Holm Thomsen, og jeg har læst idræt på Aarhus Universitet, og så er jeg i dag foreningskonsulent og floorballkonsulent i DGI Midtjylland. Jamen, en foreningskonsulent hjælper foreningerne med at udvikle sig og med at få nye idéer og få flere medlemmer og nye aktiviteter. Det handler rigtig meget om inspiration og også foreningsprocesser og udviklingsprocesser. Det er jo et rigtig spændende job, synes jeg, fordi man bliver egentlig udfordret meget godt på det møde med foreningen og finder den rette vej for dem. Altså, vi har jo et form for formøde, ja, ikke? Rigtigt. Ja. Lige nu der er vi i gang med at lave et klyngeforløb, hvor vi samler 5 foreninger i noget, der hedder DM i foreningsudvikling. Så foreningerne de kan lære af hinanden og erfaringsudveksle og blive inspireret af hinanden i sådan et fælles udviklingsforløb. Det er meget 50-50 arbejde selvstændigt og sammen med kolleger. Der er sparring, og der er forskellige strategier, som vi laver i fællesskab. Og når de så er lavet, jamen, så er det lidt mere tilbage at få implementeret de ting, som vi har besluttet os for at gøre. Det arbejder man mere selvstændigt med. Idrætsstudiet har gjort, at jeg har fået et meget godt kendskab til idrætsbilledet i Danmark, sådan rent organisatorisk, men også foreningsmæssigt. Og det bruger jeg rigtig meget i de forskellige samarbejder, vi laver på tværs. Jeg tror, at fremtiden for kandidater i idræt ser sådan set lys ud. Der er jo samfundsmæssigt et stigende fokus på sundhed, og det er jo også noget, man kan mærke i en organisation som DGI, at der bliver sådan set flere og flere ansatte i de forskellige landsdele, så det synes jeg ser meget lyst ud.